Er du klar, Søren? Nå, nu tror jeg skal have vasket mine hænder. Nej, du har ikke vasket hænder. Hva? Hvem er du? Jeg er corona. Åh nej, corona. Så må jeg hellere skynde mig at få vasket mine hænder. Nej. Ha, ha. Nej. Så. Så er du færdig. Hvad? Jeg er da ikke færdig. Jeg mangler derfor sæbe på. Nej. Jo. Nej. Så, nu vasker jeg mine hænder, så du kan komme væk, corona. Jeg husker også min tommelfinger. Og min anden tommelfinger. Nej, nej, nej. Og mellem fingrene. Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Jo, jeg gør det for at slippe af med dig, corona. Nej, nej. Nå, er jeg færdig nu? Nej, nej, nej. Hvad laver du? Nej, nej, jeg vasker hende. Nej, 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 nej. Nej, nej, nej. Og fingerspidserne. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Og ved du hvad, corona? Nu skyller jeg hænderne. Jeg er vandt over coronaen. Jo, bæv.